Hej og velkommen til min film, der skal vise, hvordan I kan lave regression i Maple 16, hvor jeres data skal importeres fra en Excel-fil. Så det vil sige, at jeres data ligger i en Excel-fil, og I skal ikke selv sidde og taste det ind i Maple først. Så jeg vil lige vise jer, at jeg har lavet en Excel-fil, meget simpelt Excel-fil her, hvor man har x-værdierne her og y-værdierne herovre i en søjle. Og det er de tal, vi nu vil bruge til at lave regression på. Læg i øvrigt mærke til, at i Excel-filen, der står mine tal, mine y-værdier, de står med komma, almindelig komma. Og det gør faktisk ingenting, selvom at Maple jo normalt gerne vil bruge punktum. Det er amerikansk, som et decimalkomma, men det gør ikke noget. Den kan godt finde ud af selv omregne de her kommatal til punktum. Så det skal man ikke tænke på. Men inde i min Maple-fil, der vil jeg lige starte med at skrive web, som vi plejer at samle kolon og ikke at se på alt det blå. Men hvis man skal importere de her tal, vi havde over i vores Excel-fil, så skal jeg først trykke heroppe i menubarn på Tools, Assistance, og så vælger jeg Import Data. Jeg klikker på den, så skal jeg vælge det sted, hvor min Excel-fil ligger. Den hedder så Maple Regression, har jeg kaldt den. Ligger her, den vælger jeg. Og så skal jeg vælge, hvilken cellerang jeg vil have min første data ind i. Så nu går jeg lige tilbage og kigger i min Excel-fil her. Der kan jeg så se, at mine x-værdier her, de går fra A2 til A12. Så jeg vælger her i min Maple-fil at taste A2, kolon, A12. Det betyder, nu vælger jeg de tal, der er mellem A2 og A12. Så trykker jeg next, og next igen. Og det var min x-værdier. Vi får en stor x. Done. Og det her, det ser jo lidt sjovt ud. Man kan ikke se tallene, og det skyldes, at jeg har flere end 10 tal. Så vil Maple ikke vise mig, at jeg har faktisk 11 tal. Og det kan jeg lige vise jer bagefter, hvor man så kunne se, om den nu har testet det rigtigt. Men først så får vi lige mine y-værdier ind også. Det gør jeg igen med at trykke på Tools, Assistance, Import Data. Det er igen den samme fil, jeg skal ind i, og mine y-værdier, de gik fra B2 til B12. Så det taster jeg her i cellerangen. Husk, at der skal være kolon mellem tallene, hvorfor nogle celler den skal gå fra til. Så trykker vi next, og next igen. Og det var så min store y. Som sagt, Maple vil ikke vise mig tallene, fordi der er mere end 10. Det er en matrix, den kommer ind i, der er mere end 10 langt her, større, en dimension større end 10. Så vil den ikke vise den, men det kan man tvinge den til ved at højreklikke på den. Og så sige show all. Hvis jeg trykker hernede på show all, så viser den mig mine x-værdier. Og de ser meget rigtige ud. Hvis jeg går tilbage til min Excel-ark, så var det mellem 0 og 10, de gik. Hvis jeg gør det samme på mine y-værdier her, og jeg klikker på den her matrix, og så siger show all, så kan I se, at der for det første er kommet punktum nu, der er kommet en rigtig notation, som Maple skal bruge, og det ligner også de rigtige tal, vi har fået. Men det behøves man ikke at gøre, Maple skal nok. Hvis man er lidt i tvivl, så kan man lige gøre det, så kan man eventuelt lige slette det bagefter. Det fylder en del. Det gør det her sådan set også, men det går nok. Det vi så skal gøre nu, det er, at vi skal konvertere de her to matricer, vi har sat ind til vektorer, og det gør jeg ved at skrive x, lige med, convert, store x, og det skal til en vektor. Jeg skriver vektor her med stor V. Det her, det konverterer min x-matrix heroppe, den første, jeg sat ind til en vektor. Igen vil den ikke skrive det, fordi der har dimension større. Jeg skal også lave min y-værdi om. Y-kolon lige med, og så convert. Y, komma, vektor. Det er vektor til slut. Så enter. Og man kunne højreklikke på den, hvis man vil her, og så sige show all, men det gør jeg ikke. Det vi nu skal gøre, det er, at vi skal lave regression på den, og jeg vil gerne lave eksponentiel regression. Og når jeg har loadet y-pakken, så er eksponentiel regression hedder fx, og det skal vi gøre på x, y-værdierne. Og så kommer eksponentiel regression frem, hvor jeg får det eksponentiel regression. Jeg får forskriften at vide heroppe, med b gange med a i x'te,
også min forklaringsgrad at vide, at jeg kan få et plot, hvor jeg kan se de blå punkter, det er mine, de blå prikker, det er mine punkter, og den røde, det er så min regressionsfunktion. Og forklaringsgraden, den er større end 0,99, så det er en rigtig god estimation, vi har lavet her. Det var det. Tak fordi I har været kigget med.